17 jaar is mij wel misschien een beetje zo bij de prins. Ooit. Vaak klagen. Hvordan klarer du dig så, når du ikke har nogen penge, som for eksempel i dag og i morgen? Jeg har været i rette hånden. Der er, hvordan jeg klarer det. Ja. Man slås. Hvordan ser det ud med din økonomiske situation? Ja, jorden er flad. Er du flad? Jorden er flad, ja. Hvor mange penge har du sådan om dagen? Jeg får udbetalt af Københavns Kommune 180 kroner. 180. Det er til operationen dagsværk. Om dagen? Ja. Hvor henter du dem hen af? De bliver sat ind i Unibank. Kroner om dagen. Kan du få det til at gå til? Jeg synes, det ser meget.